Vad du var duktig, Fritz. Jättebra. Jag ska träna på kissa ute. Hej. Hej, Helena. Ej, hvor er han fin. Ja, det är han som ska till Danmark. Skal vi zoome ind på din fine, sorte næse? Mm. Hvem er ham, der går ned i haven? Det är Frans. Det er Frans. Frans har lila på svansen. Nå, okay. Och Fritz har gul på svansen och på halen. Hvor er han sød. Jag tror han är lite rakare i bakstället, men han är kort och fin i ryggen. Det får vi se bagefter. Ja, det får vi se sen. Skal vi se, hvem manden er? Sådan. Så skal vi have Lena med. Og så skal vi have ham den lille der. Hvis vi ellers kan fange ham. Der er han. Det kan du selv gøre. Jeg er på opdagelse. Nej, hvor er du dygtig. Nej, hvor er du sød. Vad du var duktig. Jättebra. Ej, der er mere spændende. Verden er mere spændende, Lena, Ja. end dig. Der er meget, der skal undersøges. Nej, de tycker om att komma ut. Rigtig lille fræk. Hvad dommeren siger. Ja, hvis han helst vil samarbejde. Han har inte varit speciellt, vi har inte jobbat mycket med att han ska stå på bordet. Det er fordi... Lena, kan du godt en småkage eller et eller andet foran nu? Ikke for tæt på ham. Fordi så strammer han for meget an for at få fat i det. Det är nogle penge. Han ser jo pæn ud, hva'? Da er vi spændt på, jeg er spændt på, hvad der er det gode ved ham. Og... Men jeg kan altså ikke både føre kamera. Jeg synes, han er, altså efter min mening er han pæn kompar. Han kunne måske have lige lidt bedre tilbagelagt skulder. Det er lidt svært at se, om han bare ikke rigtig vil stå, fordi når du... Tycker du så, man ska åka? Ja, den ser fin ud. Jeg synes, han er rigtig pæn. Synes du ikke, Karl? Ja, jeg synes det. Prøv at mærke efter, den er faktisk god nok. Det er fint. Ja. Og flot haleansætning har han, og kort hale, ikke? Bred her. Han er god bagfart. Det var hans fars. God ribbendsbue. Ja. Den vil Lars Arteheimer så tykke op. Jamen, han er pæn. Han er sgu pæn. Det synes jeg virkelig, han er. Han skal til Danmark. Nej, det vet vi inte. Men er det ikke den samme? Nej, det är Fritz. Og det er fordi, de har de der klumper på halen. Det er det, jeg tænkte på. Det har de begge to. Ja, den ene er Nej, det är gul, den andra är lila. Okay, så er det det, der sned mig. Ja, der er i hvert fald to her. der er i hvert fald så, ja. Og du har der også to på den anden, ikke? Ja. De har testikler. Ja, en, der kommer fra Italien, så køber en hund i gang. Så mærker jeg ikke, kun Det mærke er som regel ikke noget problem i en høls. Ej, jeg vil ikke stå der. Tycker du också om tapaskaka? Det er altså det værste ved at tage de billeder, det er, at man får alting og svinger med. Når jeg så... Det er lidt nemmere, når de er trænet, Lena. Jeg sidder lige lidt mere. Der kommer her i øjne. Det er noget andet. Det er ens egne små alpe. Dufter altså så godt ud. Ja, de gør. Ja, det der lugt af nyslået græs, ikke? Ja.
Her var Har så det også så. set dem? Nej, han har inte det. Han har Han mange skulle- valpe. Jag skulle få nu den helgen. Ja. Hvordan har han det så også, den gamle ven? Jag tror han har det bra. Jag har inte träffat honom så mycket, men alltså jag var där, fick Alva. Ja, nå var de søde. Ja, det er ikke noget billede, det er levende video. Men lyset bliver ikke bra. Nej, Det gør jeg. nu kan du se, hvor godt det bliver.